Velkommen til Townsend Street 11. Herinde er vores køkken, og der har vi blandt andet et gaskomfur, og det er ret vigtigt, når der er cykloner, der er strøm, den kan gå. En anden ting, der er ret særlig med vores køkken, det er, at Julie, hun er kunstner, så hun har blandt andet malet de her tegl her for at gøre hendes køkken lidt specielt. Lad os tage et kig ud i haven. Herude der har vi vores spisebord, og her bruger vi det meste af vores tid. Og her på vores terrasse, der har vi også en grill, for australierne, de laver rigtig meget barbecue, og vi har også nogle rigtig gode studiepladser, hvor vi kan sidde i lag, særligt når der regner. Så vi bor altså lige ned under huset, og vi har også adgang til haven, og vi bor faktisk også lige ved siden af naboens hønsegård, hvilket kan være en smule belastet nogle gange. Men vi har altså vores eget bad og toilet og en rimelig okay værelse. Og vores skabe, de er også hævet, så de er cyklonsikre. Just the murderer. Yeah. Okay. I'm like a cold-blooded murderer. That is a really weird tradition. But however. Oh my God! Don't do it! Don't do it! Dying! Maybe I should put some raspberry. Nice. Woohoo! Okay. I will try it. Scream! Is the bird safe? Just a little. There you go. Julen, så er min fødselsdagsgave. Så, værsgo. Yay! Hvor er det godt, det der. Jeg elsker drenge. Ej, og flæskesvær. Sauerkraut med onion, det må være til julen. Yes! Åh, yay! Åh, hvor er det fint. Nogen, der kender mig.
Ej, hvad er det der? Ej, der er leverpostej. Og der er kanalen. Ej, leverpostej. Og brun farin. Ej, der er remoulade. Ej, er det? Ej, hvor sindssygt. Fint ting til remoulade. Ej, hvor er det så sejt. Ej, hvor er det fedt det der. Kanel. Ej, hvad har vi her? Brun farin. Du har taget brevet. Det skal jeg nok gøre. Ej, hvor er det sejt. Og mere leverstehej. Ej, vi kan holde en dansk fødselsdag, når Tino kommer i morgen. Townsville, og lige nu er der ikke sådan voldsomt mange mennesker hernede, og der er det faktisk heller ikke rigtigt i byen de sidste par dage, hvor vi har været her. Men det er fordi, det har været Australian Day, så det har været sådan deres helligdag, og nogen har måske været hjemme på ferie, og det er faktisk også deres sommerferie nu her. Men det er ikke kun derfor, der også er lidt tomt hernede ved stranden. Der er nemlig farligt at svømme ud i vandet, fordi der er sådan nogle gobler, så kan være ret farligt at svømme ind i. Man kan vist få nogle ret voldsomme chok af at blive ramt af de der tråde. Men heldigvis så lidt længere nede på stranden, der er der sådan nogle områder, hvor man godt kan bade både i havet, men også i sådan nogle pools. Så noget af det, man kan lave om søndagen eller i weekenden, det er blandt andet at gå op af Castle Hill, som er sådan en bakke, kalder australierne det. Og den er temmelig høj, så man kan bare jogge op ad det og bruge det som motion. Og så får man en rigtig god bonus som udsigt. Så kom vi op på Castle Hill, og det gjorde vi faktisk kun på grund af, at vi mødte Jackie her, som vi mødte ude på universitetet. Og det er bare sådan, som australierne er. De er meget venlige, og ja, hente os ikke engang, og alligevel så inviterede hun os op på Castle Hill. Og hun kommer hen og henter os i hendes egen bil og kørte os her hen til foden af bjerget. Og så gik vi op sammen, så nu kan vi så sidde her og nyde udsigten. Vi har været hernede i halvanden måned nu, og nu er det tid til, at vi tager til Magnetic Island, som er en ø, der ligger meget tæt på Townsville. Og Julie, vores udlejer, har inviteret os over på øen, og de har nemlig sådan et sommerhus derovre. Så der er vi blevet inviteret over og skal tilbringe hele weekenden, og jeg håber ikke, det bliver ved med at regne, som det gør nu. Så vi ser meget frem til det. Shot, reverse shot.
Look what the other guy. Drop the anchor, make a star. Better call digital car. Symphony, figure eight. Figure out what you're not. Junking up or cut your loss. Come to cut your corners off. You're the rock and I'm the paper. You're the scissors, I'm the rock. Shot, reverse shot. Look what the other guy. Shot, reverse shot. Look what the other guy. Feel the storm go through my sail. Follow someone else's trail. Camera A, camera B. In your home, on your TV. Hook me up, look in my eyes. Dialect, do I surprise you? Watch me blush, blink, sing. Trust in me so you don't have to think. Shot, reverse shot. Look what the other guy. Shot, reverse shot. Look what the other guy. Can you even feel what's real? With such a shallow depth of feel. Kill the engine, stop the car. Cut the lights and there you are. Star so small, you're the king of them all. Stand tall, rack, focus, now you crawl back. Broken, now the star so fast. Heat, wind, storm, break my mast. Vi er lige så på vej til Orpheus Island nu, hvor vi skal have en feltkursus på 4 dage, hvor vi skal rundt og snorkle ude på nogle koralrev og kigge på koraller. Og, ja, lige nu der regner det, og vi har lige haft en cyklon, så de har evakueret øen. Nu skal vi så se, hvor slemt det er. Så, men vi ser frem til det, jeg håber det bliver godt. Don't let this affect the game. Every 5 months we act the same. But I never get used to putting you off. And no one could have scripted this. Og vi skal til at børste tænder. Og når man børster tænder her, så er det jo i en regnskov. Så der sidder altså frøer på håndvasken. Ja, det er sådan en grøn træfrø, vi ser her. Og de er rimelig ligeglade, hvem man gør. Hvem, eller hvad man siger. Ja, de er ret søde. Quite young,
do a pinky. Oh, it's still pinky. Yeah. Mm. How cool. We're gonna look back up. Alright, so because there's a mother, I'll let her go. Yeah. Guess ready? Yeah. Should we move in hungry? Let's all go over here. She'll go that way. Oh, very gorgeous. Yeah. Thank you. Kan du godt, så dør du nok. Åh oh, ja, men det ville da være en historie at fortælle. Every makeup and cut t-shirt, every girl I wants to be her. They look the same already, why just reading the magazine secrets, forgetting the topical regrets. Since she comes home all alone, the night's a bust, it's a must. Swiveling her hips and the look she gives, it's all a trust. If only in the morning she knew where she lived. If she wanna rock, she rocks. If she wanna roll, she rolls. She can roll with the punches on this. She feels like she's in control. And if she wanna stay, she stays. If she wanna go, she goes. She doesn't care how she gets there. Long as she gets somewhere, she knows. I don't know. Tomorrow I wake up, do
some P90X, meet a really nice girl, have some really nice sex, and she's gonna scream out, this is great. Oh my god, this is great. Yeah, I might mess around and get my college degree. I bet my old man will be so proud of me. But sorry, pops, you'll just have to wait. Oh. Ja, altså, nej, fam! Den har vi ikke set før! Ej. Er du stiv nu? Nej, jeg har ikke fået noget rødvin. Nå. Er du stiv? Ja. Det er sejner. Tak. Bumsi bums. Det klipper jeg ud, det der. I just wanna lay in my bed. Don't feel like picking up my phone, so leave a message at the tone. 'Cause today I swear I'm not doing anything. Lidt højere, men så er det bare at sejle igennem en kano. Det er bare fedt. Det er bare fedt. Butterflies can see all the colors we do, but they also see in the ultraviolet spectrum. So for them, white is a really appealing color, and they land on it. Chosen the white lids, butterflies landed on them, but they didn't put their proboscises, their little trunks, in the holes. So we had to do further research and found out a flower has ultraviolet bright petals, but also ultraviolet dull throat, which guides the butterfly into the nectar. What do you think?
What do I think? What? Right now? Hmm. This is crazy. I think this is high season. Yeah. Yeah. I don't think normally it would be this packed. Right now it's crazy. I know. Everybody's here. But the beach will be nice if there were no people. It would be amazing. The water have a good color. Yeah. Look at that, the rock there. It's and also the... Oh, there is something. Fucking perfect. Look how they break. It's like you can stand under them. Yep. All the guides carry sticks to like fend them off. Blue glasses, keep inside. Okay. Sometimes. Tidak, terima kasih. Get the bean. Yeah. You can try. You suck it. No, yeah. Chef. It's sweet. And then also, if you have heard about the animal coffee, like the animal that eat the bean and poop it out. You can try. You swallow your bean and then you poop it out. And then make my own coffee. Yeah. Because I am a poo collector, so I will collect your poop collection. And then I will sell to you. Will he eat the coffee beans in captivity or no? Oh, no. Like, no. The like, one. Only in the one. This is not good. Yeah. It smells good. Everything is good. Maybe later, when you drink, so I will take your picture together. Yeah. That's nice. Okay, let's finish this. Don't drop it. Cutie puppy. Var du god til at surfe? Ja, for helvede. Kom du op og stå? Kom op og stå flere gange. Det kan jeg misforstå. Det klipper vi. Der var en af dem, hvor jeg også bare... Der kørte jeg næsten lige vejen. Det synes jeg var nice. Og så den sidste. Jeg lige glæde af, men så kom jeg op igen og stod. Og jeg synes, det var fedt der hvor jeg sådan, lige hoppede af på sandet. Ja. Og så gik jeg ind. Det synes han også var lidt sejt. Eller var vi fede ved siden af hinanden? Ej, men jeg nåede faktisk lige at brænde den af. Ja,
jeg var lige ude, du var sådan, kom kørende. Det var fordi, han havde skubbet mig. Ja, jeg ved det godt. Det er ikke nemt at styre det.
all attack. Rip it up with a boom sound, we in a lack. Got the rhythms of the plane, killer track. Annihilating the shine, and we do that. Letting them know that I wake up to rock and control the game. How I will. Setting the pace in the flesh, finding them up, driving them insane. Oh, that's right. Turn that system down. What's wrong with people? Can they take it? Burn it to the ground. Watch out, we shatter and we break it. Shit, it just drives them underground. Gonna take the music, kill the sound. Yeah, we'll turn it up and never down. Them underground, gonna take the music, kill the sound, and we turn it up but never down. Stretch out, push out, push out. I know your neighbors are banging on your door, saying that they can take your nerves no more. Pieces right in the face, I'm murderer. We turning it up, so call it out. Let them all know that the rockers is out and it's here to stay. How I went, we setting the pace in the blitz, filing up, driving them insane. Oh, that's right, yeah. Turn that system down. What's wrong with people? Can they take it? Burn it to the ground. What y'all we shatter and we break it? Shit, it just drives them underground. Take the music, kill the sound. Yeah, we turn it up but never down. And you're not moving anywhere. You thought you found a friend to take you out of this place. Someone you can lend a hand in return for grace. It's a beautiful day.
Når vi kom til Nabila, brugte vi nogle dage på at vente på vores veninde Lucy, som vi har mødt i Australien. Hun kommer fra selve Papua. Så vi mødtes med hende, og så chancerede vi en tur til ud mod vandet, hvor vi skulle se nogle banehajer. Og guiden, vi kom om eftermiddagen, og guiden sagde, at der ville højst sandsynligt ikke være nogen banehajer om eftermiddagen. Og det er rigtigt, det er det første sted, vi var. Der var heller ikke nogen. Men så det andet sted, vi kom hen til, der havde vi mading med. Og så smed vi det i vandet, og så kom der fire kæmpe hvalhajer. Den ene af dem var omkring 9 meter eller sådan noget. Det var fuldstændig sindssygt, og så hoppede vi ned og snorklede med dem i et par timer. Det var super fedt. Da vi så kom tilbage igen til stranden, der fik vi at vide, at der var en lokal guide, som der passede på et område lige i nærheden, hvor at han sagde, at der var 39 birds of paradise. Så selvfølgelig blev vi nødt til at overnatte og så se dem til solopgang. Så vi havde fået at vide, at man kunne overnatte nogle små hytter, der lå i nærheden. Men da vi så endelig skulle til at overnatte, så fandt vi ud af, at vi skulle sove med selve familien, der boede på den her strand her. Og det var noget spændende, fordi det var egentlig bare sådan en platform med tag over, og så nogle banner af Jesus, som var væggen. Og så de havde 7 børn, og dem sov vi så sammen med, og tante og onkel, og jeg ved ikke hvad. Men det var vældig underholdende, og vi fik lært børnene en masse engelsk også. Da vi så vågnede op der og skulle se Birds of Paradise, så tog guiden, vi troede det bare var ude på stranden, da de her fugle der, de kom. Men da guiden han tog os ind i 20 minutter ind i junglen, op ad en meget, meget stejl klippe, og Christine havde sandaler på, og jeg havde flip-flops. Så det var relativt svært at bestige det her bjerg her. Men vi klarede det alligevel, på trods af leeches over det hele. Og vi så de her rigtig, rigtig flotte fugle, og vi var, ja. Og det var fuldstændig vildt. Jeg har aldrig set noget lignende. Så det var en fantastisk tur. Og så kom vi så tilbage til Nabiri, og så skulle vi videre til Borneo. Så det var fedt. There's no way to say this song's about someone else. Every time you're not in my arms, I start to lose myself. Someone please pass me my shades, don't let them see me down. You have taken over my days, so tonight I'm going out. Yet I'm feeling like there is no better place than right by your side. I had a little taste and I only spoiled the party anyway. Cause all the girls are looking fine, but you're the only one on my mind. La-di-dee, la-da-da-doo, la-da-da-me, la-da-da-you. So bears still come here? Yeah. Sure. All this place is packed with people, but your face is all I see. And the music's way too loud, but your voice won't let me be. So many pretty girls around, they're just dressing to impress. But the thought of you alone has got me running, I don't know what to say next. Feeling like there is no better place than right by your side. I had a little taste and I only spoiled the party anyway. Cause all the girls are looking fine, but you're the only one on my mind. La-di-dee, la-da-da-doo, la-da-da-me, la-da-da-you. La-di-dee, la-da-da-doo, there's only me, there's only you. La-di-dee, la-da-da-doo, la-da-da-me, la-da-da-you. Så lød helt nyttet. I'll pretend the night is so beautiful. Take a photo with the bros. La-da-dee, la-da-da-doo. They won't see through my disguise, right here behind my eyes, replaying in my mind. La-da-da, yeah. Hear the light, there is no better place than right by your side. I had a little taste and I'm only spoiling the party anyway. Cause all the girls are looking fine, but you're the only one on my mind.
think of you. I'm the king of the swingers, oh, the jungle VIP. I reach the top and I hit the stop, and that's what's bothering me. I wanna be a man mecca and stroll right into town and be just like them other men. I'm tired of mugging around. Oh, whoopie-doo, do it. I wanna be like you. I wanna walk like you. Talk like you. I made a deal with you. What I desire is man's red fire to make my dream come true. Now give me the secret, Mecca. Come on, clue me what to do. Give me the power of a man's red flower so I can be like you. Oh, whoopie-doo, I wanna be like you. So det vi kan se bagved her, det er Savas regnskov, som vi er kommet hen til. Men det var heller ikke let at komme herhen. Da vi tog fra Indonesia, som ellers er gået relativt glat, der skulle vi til en lille by, der hed Taiwan, på den anden side af grænsen. Og vi troede, der gik en færge dertil, men det fandt vi så ud af, at det gjorde der ikke. Så vi blev nødt til at tage et herredyrt fly til, til Taiwan. Og da vi så ankom i lufthavnen, der blev vi grebet af en eller anden dude, som der sagde, at han kunne tage os til den by, som vi skulle. For et eller andet antal mønter, og vi var i rimelig tidsnød, så vi blev nødt til at gøre det. Så han kørte os til den by der, og vi troede, vi var i god tid og alt muligt, og så tog vi hen til det kontor, som vi skulle have været på. Vi havde læst, at man skulle ikke booke forud, fordi så ville man ikke komme ind. Så vi tog derhen, og på grund af ramadanen, så var det helt lukket. Så vi bare vi sad fast i Lahat Datu i 3 dage. Fordi der simpelthen alt var overbooket, og vi kunne ikke komme ind på det sted, som vi gerne ville, i Downunder Valley. Så vi gik lidt i panik, og så bestemte vi os bare for at tage den første tur, som vi overhovedet kunne. Og det blev så på en flod, der hed Kinabatangan. Hvilket også var super godt, at vi gjorde det, fordi vi så overdrevet mange fede dyr. Vi har så været der 3 dage nu, og nu er vi på vej videre til Gunung Mulu Nationalpark, som ligger i Sarawak, lige ved siden af Brunei. Og der skulle være nogle rigtig, rigtig fede caves der, så der tager vi hen nu. Too loud, and the noise from the crowd increases.
increases the chance of misinterpretation. So let your hips do the talking. I'll make you laugh by acting like the guy who sings. And you'll make me smile by really getting into the swing. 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 Den har sådan en flipskæg. Vi kan lige se. Det er sådan en gulti. Nationalpark, og før det, der var vi i Gunung Mulu Nationalpark. Og det ligger sådan lidt inde i landet, og der vandrede vi sådan rundt og gik forskellige tracks, både i grotter og ude i regnskoven. Og vi så forskellige fugle, og vi prøvede også at, ja, for eksempel at gå igennem sådan en grotte. Og noget af det, altså det der er med Malaysia og Indonesien også, at man skal ikke tage alting 100% som de fortæller en. Så da vi kom igennem den her, nogle af de her grotter her, så var vi ikke klar over, at vi skulle stå med vandet sådan helt op under hagen. Så det var bare nogle af de mærkelige ting, vi har oplevet på den tur. Og nu er vi så i Kuching, og i området her, der er der så i Baku Nationalpark, hvor der er for eksempel aber og ja, alle mulige forskellige dyr, og nogle rigtig gode tracks, man også kan gå. Og inde i Kuching nu her, der er der sådan en food festival, hvor man kan prøve alt muligt forskellige mad fra Asien. Og Baku Nationalpark, det er det sidste stop i Borneo, så tager vi til Singapore i morgen i et par dage, og så er det det. Så er vi på vej hjem til Danmark.
Og den første dag, der brugte jeg på at shoppe en hel masse, mens Julian han var i biografen. Og hele den her Singapore-tur har været presset ret meget sammen. For efter biografturen, der tog vi op til sådan en vindtunnel, hvor vi skulle prøve at flyve sådan indendørs. Og lige efter det, der var vi på sådan et lysshow, musikshow nede ved stranden. Hvor der var sådan laserlys og ild og alt muligt. Det var meget, meget flot. Så anden dag, der var vi i Singapore Zoo for at se alle de dyr, vi ikke havde set i det vilde. Og det var en rigtig god zoo. Den var meget grøn, og de gjorde meget opmærksom på ekoturisme og sådan noget. Det var meget fedt. Og så var vi på en natsafari bagefter, hvor vi så alle de her, mange af de samme dyr, men hvor vi så dem om natten, og hvordan de agerede der, og det var faktisk rigtig fedt sat op. Og i dag, der har vi været på Nationalmuseet, og fundet lidt ud af Singapores historie, og ellers så har vi været på Garden by the Bay, som vi er lige nu. Og ellers så skal vi bare slappe af det sidste af dagen, inden vi skal flyve klokken 1 i nat. Og så er det på vej tilbage til Danmark, og så er vores ferie slut her. Okay, nu filmer den. Ja. Yay! Nej. Hvad? Den fungerer. Yay! Look. Ikke også, Miss? Okay, now I'm filming. This is about film, man. What the fuck, girl? Start the film. Gotta go. How much did you pay for it? Okay. 10? Ah, okay. That's pretty cheap. Ah, oh, wow. Oh, har du nogle visdomsord? Hvad? Hej Julian. Hej. En af de ting, man kan lave om søndagen, det er blandt andet at kravle op, eller do it again. Vi har været hernede i halvanden måned, og nu er det tid til, at vi tager til Magnetic Island. Så vi er lige tid til, at vi tager på Magnetic Island. Så Julie, vores leje... Der fandt vi ud af, at der var ikke nogen færge, som der tog os hen til... Nej, det var lige forfra. Jeg siger bare, at vi så det i dag. Okay. Så vi havde 3 dage i Singapore, som vi skulle bruge på et eller andet. Så vi valgte at komprimere næsten hele Singapore ned til en meget, meget kompakt ting. Der skal vi hjem til Danmark igen. Så hjem til jer. Det bliver jo sjovt at fortælle. Så jeg håber, I nød den her film lige så meget, som vi
Så fanden så skat, for helvede, nu pressede du mig.